Velkommen til Peters Jul her på Odense Marcipan. Jeg vil vise et par idéer til nem og lækker julekonfekt og et par sjove mandelgaver. Her ser jeg et udvalg af Odense Marcipans produkter, som vi skal bruge til konfekten. Her er en sjov idé til en mandelgave. En marcipangris, der ser ud af meget, men som er rimelig nem at lave. Står af hoved, ører, tær og en krølle på halen. Og de råvarer, der skal bruges dertil, er ren rå marcipan, festmarcipan og mini M&M's. Her er til marcipangrisen. Ren rå marcipan, der er ældet sammen og delt op til en krop, til bagben, til forben og til ører. Her er til festmarcipan til krølle på halen og til øjne. Og til pakken bruger vi et stykke ren rå marcipan og festmarcipan som sløjfer. Så skal den være sådan lidt pæreformet. Så bøjer vi lige næsen opad her. Så sætter vi bagbenene ned her. Lige trykker dem lidt fast. Så kroppen på her. Tryk den lidt, så den sætter godt fast. Så skal vi have forbenene ind under her. Sådan. Godt tip. Hvis du vil undgå at skeen hænger fast i marcipanen, så døb den først i lidt spiritus, så går det meget nemmere. Trynen bliver lige glattet af sådan her med bagsiden af skeen. Tæerne markerer vi lige sådan, så det bliver grisetær. Lige med kanten af skeen. Og skeen laver vi lige øjnene, glatter lidt ud her i marcipanen. Sådan. Til fordybningerne, så har vi sådan et stykke værktøj, der er pænt rundt i enden, ned i spiritus, og laver sådan et pæn fordybning ned til øjnene. Trykker flade med skeen. Lige folder dem herinde her. Sætter dem fast. Griseørerne her. Til øjne. Så tager vi de to runde her. Lægger ned i øjnene. Og trykker dem igen med den her. Og så to mini M&M's her som øjne. Til trynen tager vi og sætter også sådan to M&M's på her, og lige trykker fast. Så skal vi have lavet halen, rød festmarcipan. Sådan i den længde, sætter den fast her med den tykke ende, og så snor man marcipanen rundt, så man får en flot hale her. Til pakken tager vi marcipanen og laver lidt firkantet. Sætter den midt på den her strimmel. Og så, ligesom når vi laver indpakning hjemme. Sådan. I sløjfen bruger vi et stykke marcipan, der er trykket lidt flad i den ene side. En. Og en sløjfe mere. Og så er den klar til at blive sat på pakken. Sådan. Og så får marcipangrisen sin pakke. Sådan. Og så er mandelgaven færdig.